Den store sø og den lille sø. Det er jo meget rigtigt. Den ene er større end den anden. Det er ved Angfloden i Jura. www.lak.com. Og her er den by, og det navn, Clairvaux-le-Lac. Kommer Giancarlo Ferretti op til Fletcher. Som selvfølgelig har udsigt og håber på en endnu en etappesejr. Han har jo altså gjort det endnu en gang, gjort det fantastisk godt og bemærkelsesværdigt efter at have mistet supersprinteren Petacchi i løbet. Og det blev jo indledt allerede med Cancellara i prologen, og senere Fossato og Fossato. Og Fletcher, som sidder her, han har jo altså virkelig været ude i flere forsøg. Måske lykkes det i dag. Cancellara, det kunne jo også have været den unge Cancellara, der vandt prologen. Det kunne jo også have været en mand, der kunne have siddet her i dag. En etape, som egentlig egnede sig for ham. Nu er det blevet Fletchers tur i stedet for igen. Men Cancellara skal man muligvis også se forsøge sig at leve op til sit ry som enkeltstartrytter på etappen i morgen. Her forbi dagens sidste indlagte sprint. Den har ingen interesse for de seks, der er i udbrud her. De ser sig ud til at holde hjem. Men der kan blive en interessant kamp dernede efter blandt de ryttere, som er involveret i den grønne trøje. For der er altså stadig point at køre om, selvom de seks her skulle nå over stregen først. Så vi vil helt sikkert se McEwen, Sabel, O'Grady og Husot være sat op til narstreger. Den unge Benjamin Noval, han får vist sig en del.
i sidste års Tour de France. Der var der lige omkring 6 minutters forskel mellem Basso og Ulrik på den første enkeltstart. Og er det også tilfældet i morgen, ja, så er Bassos podieplads formentlig væk. Men vi har jo hørt mange gange, hvorledes der er blevet arbejdet med netop enkeltstarten i CSC-lejren hos præcis Ivan Basso, og derudover også Sastre med vindtunnel og så videre. Men i enkeltstarter, der er man altså stillet helt nøgen. Der er det altså den rå kraft i anlæg, man kommer med, og ikke den tillærte teknik. Altså det er der, Ulrik altid viser sig som en frygtelig kraft på sine store dage, fordi han har altså dette anlæg for tempokørsel, muskuløs tempokørsel, med den elegance, som han også har som cykelrytter, og en omsætning af kræfterne ned i pedalomdrejningerne. Det bliver en meget spændende match. Det bliver en slags sandhedens prøve i sidste øjeblik mellem Armstrong og Ulrik. Det må man forvente, at det er, at Ulrik vil gøre alt og give alt for at vise sin klasse i morgen. Så har udbryderne taget hul på de sidste 20 kilometer. Jeg kunne forestille mig, at Garcia Costa på et eller andet tidspunkt forsøger. Han er en mand, der har mange kræfter. Meget erfaren. Men også Fletcher måske. Fletcher, som vi har her. Garcia Costa, som vi har her. En meget karakteristiske profil. En slags hesteansigt. Dæmmerne perspektiv, stort udblik over panorama over Jurabjergene. Og den gamle bro, Pont de Porté. I landsbyen her. Pont de Porté. Helt andre farver, vi ser her end nede i Provence og Languedoc, hvor vi havde de gyldne farver og de små, de landsbyer, befæstede landsbyer, som er i cirkulær form omkring bymidten. Mere nøgtern præg her i Jura.
kommer Carlo ned og spørger Wilfried Peters, hvad han dog skal stille op. Nu her hen mod slutningen, mod de to store motorer, Garcia Acosta, Fletcher, Macau, som kørte, var en af dem, der kørte bedst op ad stigningerne i dag. Lettere rytter. Men omkring den grønne trøje skal det også blive interessant at se, hvor meget hjælp Erik Zabel får i bestræbelserne på at vriste trøjen af McEwen i kampen om de sidste point, der er. Jo, jeg tror, nu er det frit, ikke? Nu er det sådan, at nu er der jo ikke brug for mere hjælp direkte til Kløten og Ulrik Tassemangen. Nu må de kunne ofre sig for Zabel. Det er rigtigt, det kunne blive en meget spændende skift at se, at det er en dag, hvor Zabel nu, altså med en vis ret, kan bede om at få at blive hjulpet. Løbet er kørt for de andre. De skal selv afgøre tingene i morgen på enkeltstarten. Om der har været en stiltigende kontrakt her mellem feltet med US Coastal, altså som toneangivende, og så udbryderne, som meget vel har mærket, at lige præcis de ville have håndkort tilladelse til at holde de 10 minutter. Her er det første forsøg, det er Jolie. Kommer her. Der bliver åbnet med 15 km ind. Og den lille Mercado lige efter. Og Mark Lotz. Det er godt nok langt udefra. Og Fletcher må lukke hullet, hvis han kan. Han overlod til Garcia Acosta. En lille bitte bakke, der kan altså Mercado måske prøve at smutte væk. Og det er lige præcis det, han forsøger. En lille kategori 4 stigning, der møder dem inden. Det går ned mod mål. Og der kommer Garcia Acosta, den her lugte. Fletcher kæmper for at komme op. Ja, det er afværet, det forsøg fra Ricardo der. Stilstand med 15 km igen. Mark Lotz lægger sig bagved Fletcher. Og så bliver der prøvet igen. Mercado igen. Ikke noget svar fra Garcia Acosta denne gang. Vi kigger på hinanden nede bagved. Juan Miguel Mercado er kørt. Det var et langsomt svar, vil jeg sige. Fofanov sætter tempoet op. Kigger sig tilbage. Kofidis-rytteren. Garcia Acosta afventende i den her situation. Det er en kæmpe fordel for Mercado. Med sit lette tråd kom væk. Det laver et stort hul. Kommer Fletcher frem. Og så kører Garcia Acosta. Og rykker sig fri. Med lethed. Ja, det er altså Garcia Acostas løbserfaring, hans læsning. Meget, meget stærk træk, han tog der. Afstod fra at lukke hullet i anden omgang. Og skik sig selv. Det kan være afgørende. Og
Ja, nu har han i hvert fald Mercado, og så må han nødvendigvis fortsætte. Ellers har han spillet sit kort ud færdigt. Og det ved han. Jeg tror, den er god nok. Det er de andre, de spiller kispus om, hvem der skal tage føringer. Lars Jacosta, han tøver ikke. Og nu prøver Fletcher. Lotz forsøger at hænge på. Ja, nu snakker de op og deltager i føringerne, Mercado. Det er klart. Mercado og Garcia, ingen af de to her har tidligere vundet etape i Tour de France. Det er sket her bagved. Jeg tror, Joe lige ligger endnu længere tilbage her. Det er sat af. Endelig glider det samarbejde bagved, men det er som om, de har bortspillet nogle vigtige sekunder og minutter næsten. Men der er langt. Der er 12 kilometer. Garcia Costa var altså en af dem, som har lavet den slags arbejde for Indurain i Banestos tid. Og selvfølgelig det nye hold, der er rejst ovenpå. Resterne af Banesto, Iles Ballaras, de har i høj grad brug for en Harvey Soli, som er hængt af. Iles Ballaras har virkelig brug for at manifestere, at det stadigvæk er topmotiveret og godt hold. Er Fletcher, der trækker forfølgerne. Og der samarbejdes hernede. Mark Lutz. Fletcher Fofanov her. Ja, vi skal lige give kredit til Garcia Costa. Han har rent faktisk præsteret at vinde etapesejr i Tour de France. Tilbage i år 2000, hvor han vandt 13. etape. Som sagt, den sejr, man måske husker bedst, i hvert fald den, jeg husker bedst af Garcia Costa, det var i Spanien rundt en gang på Alta Naranco, det skarpe, meget, meget skarpe bjerg lige uden for Asturiens hovedstad, Oviedo, hvor han altså
for overhovedet at kunne gøre det nummer færdigt, var stukket langt før bjerget, og på den måde kunne komme klatrende i forkøbet. Det var en beundringsværdig præstation, han viste den dag. En mand, som ellers altid har været en ydmyg hjælperytter for Endurain. Men altså, de tror på det nu. Mark Lutz og Fofanov og Fletcher. Jolie er ved at komme op igen. Ja, helt to helt forskellige rytter. Der er både størrelse og stil. Den lille Mercado, som man skal komme væk. Det er svindt på en bakke. Nærmer sig de sidste 8 kilometer. Og altså et hul for 20 sekunder i øjeblikket. Mercado og Garcia Costa. Som vi har her. Opløbsstrækningen. Flad som pandekage. Ikke de store forhindringer. Det går stort set lige ud hele vejen. Så Garcia Costa frem i et stærkt ryk. De øger nu 25 sekunder. Jolie Credit Agricole-rytteren her. Han håber at have fat igen, men han er åbenbart for flad til at tage de store føringer. Ja, de lader ham sidde over. Og det er lige ved at briste for ham. Mindre der går for meget taktik i den mellem Mercado og Garcia Costa, så ligner det noget, der kan holde hjemme det her. Ja, absolut. Den er vendt til deres fordel. Og det, der var meget stort tegn på, at Garcia Costa, han er så drevet en ræde. Han ved godt, at det vil koste at gå ind i sådan en taktisk positionskamp. Han har fået Mercado ind i et samarbejde for længe siden. Jolie er nu inddraget i samarbejdet i kvartetten. Kommer sig. De nærmer sig 30 sekunder i forspring. Men til nu det afgørende øjeblik, absolut den meget, meget klassiske og velberegnede kørsel fra Garcia Costa, der ikke lukkede hul i første omgang, ventede og så kørte op til Mercado. Det er også det, der forlænget gjort det muligt. Jeg tror ikke, Mercado kunne have holdt alene. To af de tre spanske ryttere, der sad i seksmandsudbruddet, der altså er kommet afsted. Fletcher kom ikke med.
der har vi den berømte profil, Garcia Costa. Det lange ansigt. Og har de 4 kilometer ind. Og lidt længere for de fire her. Dem stadig har 30 sekunder op til Garcia Costa og Mercado. Her passerer de 4 km mærket. Jeg har taget lidt på tid nu. 25 sekunder. Jeg tror, det mest handler om, hvor lange føringer Garcia Costa kan og vil tage. De har 3 kilometer til mål. Der giver ordre. Ja, det er klart, at altså, en spurt, Garcia Costas, det drive, han har, det vil, og med den erfaring, han har, han ved jo også, at han ikke skal lade sig overrumple af Mercado, som har et lettere trøje, men altså næppe kan måle sig med ham i spurten. Og det er Garcia Costas, det er hans løb nu. Det er ham, der skal være nødt til at fastholde føringerne, for ellers begynder det at blive at knibe nu, hvor de har fået inddraget Jolie. Der kan man altså se, hvor meget det altså åbenbart betyder, at komme op fra 3 mand til 4 mand. Jolie er jo helt klart stærkt inddraget i forfølgelsen nu. Så det bliver en fordel for dem, at han kommer op. Ja, Fofanov havde lige pludselig svært ved at sidde med. Og Garcia Costa virkelig frem. Med den store motor. Det er en Endurance skole simpelthen. De havde et hold. Endurance havde et hold, som Armstrong havde. Et hold, der virkelig kunne tage det kæmpe slæb. Dag efter dag. Sidste kilometer passeres. For Vicente Garcia Costa og Juan Miguel Mercado. Her sidste forhindring på vejen ind. Nu går det lige ud mod stregen. Mercado i front. Og Costa overtager. Ja, de kan altså ikke spille den taktisk. Det er meget tydeligt. Det ved Garcia Costa. Vi har Mercado frem endnu en gang. Det vil han ikke rigtigt. Ja, ikke noget taktisk spil her. Det er fuld skrue. Så bliver der kigget lidt tilbage. Dernede kommer de øvrige. De 4 øvrige. Og så prøver Mercado at overrumple. Der bliver der angrebet. Mercado kommer op. Men Acosta træder igennem. Mercado. Det er ideelt for Acosta. Mercado med Garcia Costa lige på hjul. Men kan han holde hjem, Mercado? Det gør han! Han tager den! Lige han altså overrumlet. Jeg er jo lige som jeg synes, at det var oplagt, at Garcia Costa skulle kunne fyre sin større gear, sin større kraft over af der.
lod sig overrumple. Ja, der var i hvert fald en, der blev sur. Det var der virkelig. Hamrede i styret. Og så Sandy Kassab forsøger at komme afsted fra feltet. Sandy Kassar, som også er i billedet for ungdomstrøjen. Og det må være derfor, han er gået afsted nu. Han er 1,56 efter Vöckler i den konkurrence. Men det er den lille konkurrence i Tour de France. Men derfor er den også værd at køre efter. Ja, bestemt. Den er værd at køre efter. Ja, et stort smil. Og smart gjort, det må man sige, af Mercado. Men hvordan han lader sig overrumple det der, det forstår jeg simpelthen ikke. Været for generøs i sin anstrengelse, Garcia Costa fik båret Mercado frem til stregen. Og endnu en sejr altså til Quickstep, som jo også havde Tom Boonen først over mål tidligere i det års Tour de France. Det er altså ganske imponerende, hvorledes der bliver fightet om den trøje, der er helt hvid, og ikke som en Francesco Tschirr-trøje her. Men ungdomstrøjen. Vi har altså set også i går, hvorledes Carpets var i fokus i jagten på Vöckler. Carpets bedre end den populære franskmand, altså Vöckler. På enkeltstarten, det er der ingen tvivl om. Også et år, hvor man kan sige, at et generationsskift er ved at udfolde sig med Vöcklers store gennembrud på scenen. Sande Kassar, som er ved at gøre et gennembrud for sidste år færdigt. Vi ser, det er kampen, der er i gang. Det er Illes Balears-folken, der er kommenteret frem for at køre for Carpets her. Så det er altså lige pludselig den trøje, der bliver slåsset om. Og frisk nok kører der og sat i Kassar her. Og de jo næsten var faldet i søvn nede bagved. Ja, det er det der. Det er fint. Sande Kassar, som fik sit gennembrud i Paris-Nice sidste år. Ja, det er et hold her, der kommer på overarbejde, efter de lige har fået den nedslående melding, at Garcia Costa ikke formåede at slå Mercado i spurten. Det er det. Ungdomstrøjen i spil på vej ind mod målet her, Rolf Sørensen. Hvad siger du egentlig til afslutningen her? Overraskende vinder for dig, eller hvad?
Ja, det er helt sikkert. Altså. Han sov simpelthen. Han sad og kiggede sig tilbage. Garcia Costa og Mercado så det med det samme, udnyttede chancen, og han mistede. Altså, han er jo klart hurtigere, Garcia Costa, end den lille Mercado, men han blev overrumlet. Det er en kæmpe fejltagelse. Han kommer ikke til at sove godt i nat, det er helt sikkert. Hvad med feltet? De har jo stort set sovet hele dagen. Hvad siger du egentlig til udviklingen i den her etape? Er det som forventet? Det er som forventet, bortset fra Armstrongs angreb og modspil til Simeone, jamen, så har det jo været en etape som forventet. Man kan sige en lidt kedelig etape, men det er jo sådan, som jeg selv har vundet etape, kan man sige. Nu sidder jeg og ser det på fjernsynet, men sådan er det indimellem. Det er trætten, der begynder at melde sig. Ja, men er det her simpelthen det helt store forspil, kan man sige, til den store dag, som venter i morgen? Der skal bruges så lidt energi som overhovedet muligt. Ja, det er helt klart. Altså, de bruger dagen i dag til at prøve at komme sig, og det er for alles vedkommende umuligt, kan man sige. Dem i klassementen kunne ikke gøre noget ved den her etape alligevel. Det vil være meget, meget svært. Så man kan sige, at det er forspillet til den store enkeltstart i morgen. En enkeltstart, hvor Timo Bilio har et par folk, der jo virkelig kan presse CSC. Hvis vi lige koncentrerer os om holdkonkurrencen, ja, så lykkedes det jo ikke at få nogen med i udbruddet i dag. Da CSC forsøgte sig, Rolf, med Jens Fugt, der gik Botero med fra Timo Bil. Er holdkonkurrencen, er den tabt nu for CSC, som du ser det? Det er klart, altså i dag, selvom CSC har fået nogen med, jamen, så er Timo Bil lukket. Altså, det har de ikke fået lov til. Nu har de den i deres hulehånd, kan man sige. Og sandsynligvis har de bedre odds i morgen på enkeltstarten også, så det ser meget svært ud, men altså stadig en flot tredjeplads, når man tager betragtning af, at Jaks ikke var med, altså en Jaks, som kunne have gjort forskellen, og med en Julik, som har været skadet og ikke kampdygtig, som man burde være. Og så lige et sidste spørgsmål, Rolf. Enkeltstarten, Basso mod de to øvrige, mod Kløten og mod Ulrik. Hvordan har du det egentlig med det? Altså, jeg vil sige det på den måde, at Kløten er en enkeltstartsspecialist. Ulrik er en enkeltstartsspecialist. Barso er ikke en enkeltstartsspecialist. Så umiddelbart er det selvfølgelig dårlige odds, men som jeg hele tiden har sagt, og som jeg vil blive ved at pointere, det er, at det er altså, hvem der har kræfterne tilbage. Hvem har noget i posen endnu? For det er ikke nødvendigvis, man behøver at blive enkeltstartsspecialist på den allersidste enkeltstart. Efter 20 dage i den her kamp, så kan man altså godt have en dårlig dag, og Barso skal køre sin bedste enkeltstart nogensinde. Og Kløten, må jeg sige, jeg vil håbe, at han kører under sin standard. Og for hvis han kører op til sin bedste standard, så bliver det meget svært for Barso at beholde sin anden plads. Så er det så et spørgsmål, om Ulrik kan slå 4 minutter. 4 minutter er jo virkelig meget. Og Barso har tiden at køre efter. Så det er i hvert fald en lille fordel, når han kan høre Ulriks sider hele vejen. Og de kan lave en nøjagtig tidstabel, hvor meget han må tabe per 5, per 10 kilometer. Tak skal du have, Rolf. Omkring enkeltstarten, ja, der er der meget mere om lige præcis dette emne i Tour de France-studierne, som følger efter etappen her, og så vores ekstra studie, som vi jo har oprettet i denne uge, som starter 18.25. Der bliver der virkelig sat fokus på den enkeltstart, som skal køres i morgen i Besançon, og der er selvfølgelig også reaktioner fra dagen i dag og sidste nyt her fra det franske. Og i studiet, som kommer lige efter etappen her, ja, der bliver der også set nærmere på, hvem der egentlig skal overtage tronen for Lance Armstrong, når han vælger at stille cyklen. To kilometer ind for feltet her. Og Lotto har sat sig op. Der er jo altså stadig point i spil til den grønne trøje, selvom flere rytter er kommet i mål.
Husot, Sabel, McEwen og O'Grady har alle mulighed for at få fingrene i den. Så de skal på arbejde nu. Sidste kilometer. Rammer feltet her. Og det bliver trukket langt ud. Og det er Lotto, der trækker. Vi kan se, den grønne trøje sidder lige nede bag Thor Husot. Lige nede bag Erik Sabel. De holder i hånd mod mål. De holder i hvert fald hjul. Og det er Timo Pihl, der åbner. Sabel har tre mand med op for at hjælpe til. Men også Kredit Agricole trækker store Thor Husot frem. Og Grady kommer herude. Sabel sidder i tredje position. Lige efter McEwen, lige efter Husot. Så er de kun de fire tilbage. Den direkte kamp mod linjen her. Der bliver banket igennem. Sabel kommer ikke til fadet. Jeg tror, det bliver Husot, der er den første af dem. Men McEwen også med frem. Virkelig et forsvar for den grønne trøje. Et god lier her på de afsluttende meter af en